startet med en video. I dag skal vi spille, eller ikke spille, fordi jeg er vant til at spille. Men vi skal lave en kanel-challenge, og jeg har noget vand og noget, jeg kan knække mig i. Så jeg tror, jeg skal gå i gang. Det er klamt. Det er som om, det sidder her i ganen, eller? Sidder din gane i halsen? Kanel for the win. Den var nogle hårde sager. Det er sjovt, at vi har mere på skinen. Man har bare en eftersmag i halsen. Jeg vil gerne komme hen og se. Okay. Det var så den her video, og jeg håber, I vil smide et like og abonnere og smide en kommentar, og I må også gerne dislike. Men vi ses!